I de næste 4 YouTube-videoer på vores kanal vil vi tage 18 danske YouTubere gennem en række mega sjove, men udfordrende konkurrencer. Shit, det er nøje. De skal dyste mod hinanden for at vinde 100.000 kroner. Åh, løb. For hver video vil flere og flere deltagere blive sorteret fra, så der til sidst kun står én YouTuber tilbage, som vinderen af Shaz og Mikas store gameshow. Her ser I de 18 super seje YouTuber, som har sagt ja til at dyste om de her 100.000 kroner. Inden vi lige går i gang med den første konkurrence, så lad os lige høre, hvad deltagerne vil bruge de 100.000 kroner på, hvis de altså vinder. Det er mange penge. Må jeg lige tænke? Det... Jeg har mange ting, jeg gerne vil bruge på. De skal ind på en opsparing, og så skal jeg... Jeg tror, jeg skal bruge dem på et hus. Man kunne bruge det til toiletpapir. Jeg tror faktisk bare, det skal være noget så kedeligt, som jeg skal spare dem op. Uha, jeg tror, jeg skal på sådan en rigtig, rigtig god ferie med familien og kæresten og sådan noget. Håndklæder, man kunne bruge det til viskestykker. Og ellers så skal jeg betale noget mere af på mit hus. Snotpapir og mange ting. Hvis jeg vinder 100.000, så har jeg sådan et elløbhjul, jeg er ved at tune, som jeg gerne vil lave færdigt. Det mangler knækudstødning og sådan noget. Men hvis jeg skal bruge dem, så bliver det nok på Amanda, min kæreste, og mit kommende barn. Fordi jeg skal til at være far, og det er dyrt. Den første dyst kommer til at foregå lige bag os i den her labyrint. Mika og jeg, vi skal forsøge at fange alle de her YouTubere, I ser bag os. Vi har altså et lille benspænd. Eller skulle man sige armspænd. Nej, stop. Vi kommer nemlig til at være gaffetapet sammen i armene, så det bliver lidt svært at fange den. Alle 18 YouTubere bliver lukket ind i labyrinten på samme tid, og derfra har de 1 minut, inden vi bliver lukket ind. Hvis man ikke er iblandt de første 6, der bliver fanget, jamen så er man videre i vores gameshow. De får hver især en ballon med deres ansigt på, som er deres liv, og når en YouTuber bliver fanget, lyder hornet, og deres ballon bliver poppet. Den er poppet. Men inde i labyrinten er der gemt 4 blomsterkranse, som giver ekstra liv. Husk at passe på jer selv og hinanden. Og på blindgyderne. Selvom at vi er tabet sammen, så kan det jo være, at vi får trængt jer op i en krog. Der er en blindgyde! 3, 2, 1! Jeg løber! Fuld nøje! Kom altså! Så er det godt! Nej. Kom og se lige lidt. Vi skal have sådan en hjørne, hvor vi kan se dem på lang afstand. Så kan vi løbe. Man har bare også godt overblik her til at løbe den anden vej. Jeg vil stå det her, og så se om de løber ned eller anden vej. Jeg leder lidt efter en krans. Og det er lortigt det her, jeg er nødt til at løbe. Det er lortigt det. Der er for en blindgyder, den her brændt. Nej, men du kan løbe alle veje rundt her. Du kan løbe den der vej ud til venstre, den der vej ud til højre, eller den der vej. Okay. Jeg skal finde den der krans. Der! Yes, jeg fandt det. Sindssygt, kom nu! Jeg zoomer igennem hækken. Ej, mener I det? Midt inde i labyrinten står en bi, som kræver, at man laver et bottle flip, før man kan løbe videre. Mener du det? Hvad hvis jeg... Ja, tak. Okay, jeg synes, nå, good luck, gutter. Vi løber bare alle sammen, jo. Det er faktisk rigtig dumt. Det er bare... For hel... Jeg har kræfter med at få en krans! Så er det vigtigt, mand. Så kan de bare komme Anton, hvis de tør at snore. Ej, jeg slugte en flue. Så er der gået 1 minut. Kom igen, du kommer der! Ah, det kommer der! Løb! Let's go. Vi skal fange dem alle sammen nu. Hvad er det her for et sted? Ej, hvor nøjeren! Nej! Jeg fandt en krans! De løb forbi dem. We are the champions, my friend. Vi går den her vej. Vi sniger os den her vej. Ja. Af mit liv! Nej, Mala, se nu det ansigt. Oh. Nej. Mala ude. Mala dead! Fuck Mala, min brother! Mala! Vi ser ikke Mala. Hvad? Hey, der er de. De kommer! Nej! Nej! Fuck af! De er noget! De er lige bag med! Er I sikre? Ja, jeg så det der bathorn! Det er Sadis, det er Sadis. Ej, den er mig, kom. Nej. Den er mig. Ah, shit! Nej, ikke mig!
Nu sniger vi os. Hallo, de kommer den her vej! Siger han. Han lyver, han lyver. Jo! Gør det? Ja, de lister! Ha! Løb! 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 Hvor er de her? Løb! Løb! Jeg skal have en, kom nu! Hvor er det her, Sajmin? Det er Natasha! Jeg var lige ved at dø. De er alt for gode til at flygte. De er alt for gode. Hvad er gyffel? Hej, Elsa. Jeg tror, det her er strategien. Stil mig her, så vi kan gå begge veje. Det er ikke godt at være her. Jeg siger det bare. Er du sikker? De kommer herhen. Er det en blinkede her? Ja, nej, men du gør den her vej. Det er ikke en blinkede her. Jeg ved ikke, hans. Han snyder mig. Han snyder mig. Ej, jeg er nervøs. Hvor er det? Jeg tror, the move er at stå her. Ja, så kan du holde højt derover? Hold højt derover så holder jeg over her. Der kommer ikke nogen her. Det spørger Kasper, han kommer. Det er så godt det sted her. Det kunne ikke være bedre. Jeg kan ikke ryge ud nu, tror jeg. Shit, man fandt en krans hurtigt. Vi er i en god position i nu, du ved det godt, ikke? Man føler sig lidt sikker, ikke? Hvor er det angstprovokerende, hvis man ikke har en krans, hva? Fanget, kom Kim. Nej! Nej! Du rørte det. Nej! Nej! Det er godt for den. Tre døde. Der er tre tilbage. Det er suicide at løbe rundt derinde, fordi du ender med ingen blinkede. Okay, jeg tror, jeg løber. Løb direkte ind i dem nu, afsted! Okay, det der sker nu, det er mig og Jasmin. Vi har en taktik, og det er at være stille. Så vi sniger os ind, og når vi så kommer tæt på nogen, så tager vi dem. Lige så stille. Giv mig lige din krans. 2000. 500. Du kan prøve faktisk. Vi skal ikke lave det der bold, for det ser folk desværre. Ja, det er det. Boom, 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 everybody, stay away! Vi har tre på strip her! Nej! Det er svært, det her. Oh, ja. Hello there. Shit, man. Vi er alle sammen bare her. Hvad fanden har I kat? Er du ikke død nu, Janne? Jeg tror det var dig. Det er fri læs. Okay. Altså, det her det er faktisk hårdere, end hvad jeg lige havde troet. Ja. Vi er bundet sammen, både ægteskabet og i gaffetape. Fuldstændig. Okay. Er det blinket, det her, ikke? Hej med jer. Det er ked af det her. Det er mig, der er Mikkel. Ja, nej. Fanget! Nej. Gør det ondt? Nej. Yeah. Må jeg blæse i den? Alle sammen skriver Rip, Emil, skråstreg, Mikkel. Kan jeg identificere mig selv som Mikkel? Og så er det ham, der er død. Det er meget smart, men det kan du ikke. Vi ses. Oh, hvad er det? Vi var lige der. Nej. Panik, panik. Desværre, Louise. Ja, desværre. Vi fik dig. Ej, fuck, hvor er det nøje, det her. Er det uhyggeligt, ikke? Rip, Louise Marlene. Kom ind til. Det her, det er meget hårdere, end jeg troede. Altså, det er, jeg løber aldrig. Nu er det løbetid. De er langt væk, tror jeg. Tror I ikke, de er langt væk? Nej, og jeg har brug for vand. Hold op. Hold kæft, hvor er du død. Hold kæft, hvor er det angstprovokerende, det her. Hvis de kommer her, så løber den der vej. Ja. Hvad? Jeg holder øje her.
Hvem er det der? Jeg så Tobias. Løb. De holder sammen, de holder stadig, de er sammen. Så bare løb, bare løb. Det er helt starten. Løb. Bliv ved. I kommer. Løb. Det kan være, der er nogen, der gemmer sig ind i midten. Chill. Jeg er klar til, at der er nogen, der gemmer sig ind i midten. Okay, hvem er her? Der er ikke nogen. Jeg tror ikke, de løber efter. Lad os gå tilbage. Nej, jo, måske herover. Hvorfor er der ikke nogen, der har fundet den her? Der er ingen, der har taget den her blomsterkrans. Hvad sker der? Der er ingen af dem, vi har fanget, der har haft et ekstra liv. Kan de ikke finde den? Kan vi gøre det lidt nemmere for dem? Ja, læg den på jorden. Vi mangler altså kun at fange én. Der ligger en guldkæde inde i midten, der er taget. Det var det, jeg vidste. Og den lukkede af i her stuk. Hallo, har du været inde i midten, Kasper? Fuck. Okay, kommer der nogen derovre fra, så siger det. Kommer der nogen herfra, så siger det. Samarbejde lidt. Ja. Hvad sker der? En blind gud. Hvem? Jeg har fanget 5. Nu? Det gik så stærkt med de første 5. Hov, der. Ah, det er der. Ah, okay. Hygger I? Skal vi chille? Men vi vil gerne tilbyde at fange Robin. Ja. Vi skal ikke noget for det. Nej, det er bare så, jeg også godt kan komme hjem, så. Nej, jeg står sygt lavt. Hvorfor gør I det? Prøv lige at bede en. Vi går efter Robin, okay? Ja, vi går også gå efter. Nej, I skal blive her. Men I siger bare til, hvis det er. Ja, vi okay, skal bare til. Åh, oh, nej. Der mangler en, eller hvad? Jeg tror, der mangler en, ja. Jamen, så skal det da nok gå det hele. Det er bare, alle holder sammen. Så det er ikke så godt. Jeg føler, folk, de kommer derfra. Den er ikke blind, der er noget, den der. Nej, der er ikke. Eller det ved jeg faktisk ikke. Så, nu nærmer den sidste rand. Der er meet up igen. Vi er spillere nu. Vi står ret godt, vi står i midten. De andre fuck. Ja, det er rigtigt. Er der nogen, der løber mod os, så løber vi den anden. Ja, lige præcis. Vi har ikke fanget dig, Elias. Der er en med en blomsterkrans. Nej, hvor sygt. Vi tager Jax. Vi tager Jax' liv. Nej, hvor sød. Du er heldig, Elias. Nu fanger vi Jax. Det er da dumt, så kan I dræbe endnu jo. Hej! Nej! Kom nu væk! Ja! Det er simpelthen løgn. Ej, vi fanger ham ikke. Det var så tæt på. Vi var en millimeter fra at fange Jax. Kan ikke løbe mere, tror jeg. Altså, det var det for resten af året. Klatsch! Der er tilbud. 700 kroner. De er det, er de. Jo, nej, jeg tror ikke, de kommer her. Er de der? For sæt! Løb! Her. Ej, jeg har ingen der, hvor jeg er henne. Heller ikke mig. Det er vildt nok, at det er rart at høre nogen skrige. Ja, det er så rigtigt. Man bliver glad, når folk skriger. Man kan høre folk ved at dø, så bliver man glad. Altså, er det hårdt? Var det dig, der skreg som en lille pil i før? Det var mig. Hvor fanden har du den fra? Ja, det fandt jeg jo ind med din mor. Tørsede kvinde. Hun samler på sådan nogle. Vi er herovre! Jeg er ligeglad. Ja, okay. Var det Kasper, der lige råbte? Det var det. Det er jo mere, det er jo pinligt, det her. Det er jo Kasper. Kan vi prøve at finde Kasper? I fucker allerede ski! Tror du bare, Kasper sidder? Han sidder et andet sted og skider. Oh, jeg hører dem. Er der nogen derovre?
Jack! Jeg føler, at Jax er den mest heldige på planeten lige nu. Der er han. Der er det! Kan vi blive ved med lige lidt sammen? Har du god kondi, Jax? Ja! Du skal ikke løbe hurtigt i blinkhyden. Ja, må I hygge jer i en blinkhyde. Vi lever alle sammen ind i midten nu. Hej, Kasper! Ah! Ah! De kommer! Wow. I skal først forbi mig, hvis I skal forbi Jan! Kap og mig, vi er gode venner hjemmefra. Men her er der no mercy. Så jeg er sgu lidt ligeglad med ham i dag. Jeg skal bare vinde de der penge, så han ikke kommer til at vinde dem. Tag Kap, please! I rører ikke Jan! Jeg tror, Kap bliver meget misforstået mange gange, sådan, fordi at han er ikke så mærkelig i virkeligheden, når man for eksempel er sammen med ham. Det eneste, jeg håber ryger ud med det samme, det er Christian. Han spørger tit, hvordan jeg har det og sådan noget. Jeg skal nok hjælpe til, for at han bliver fanget. Og Kap, han er altså også mega sød. Jeg har tænkt mig at spænde ben for ham. Kom. Vent. Vi skal lige tænke smart her. På den ene side har vi Kasper og Christian. På den anden side har vi IQ Miller og Shadis. Okay, hvad vil I bruge jeres 100.000 kroner på? Jeg skal være far. Jeg skal have et elløbhjul. Et elløbhjul? Ja. Fanget! Vi fanger lige. Jeg havde krans om halsen. Men hvorfor tager I? 3. Åh nej! Hvad? Du skulle have løbet forbi mig, Jan. Det gjorde jeg også, Kæmpe. Du har reddet mig. Jeg mener, du har reddet mig. Du giver mig de 50.000. Nå, men så har vi jo de to derovre. Det kommer til at være fucked her. Cool, jeg stiller mig bare helt ind i hjørnet, ikke? Shadis! Nej! Yes! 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 Okay, nu dør den. Fræk den! Så yeah. Vi en sidste gang. Så blev 6 af os simpelthen sorteret fra. Det bliver lidt personligt, synes jeg. Kasper, hvordan har du det? Jeg er fandme røret, ja. Jax, du snød os totalt derinde. To gange. Ja, det behøver vi ikke at snakke mere om. Det kan være rigtigt, hvor taktisk. Nå, nu har vi ham. Vi gider ikke høre mere om det. Okay, hvad med jer herovre? Må vi se din ballon? Den er lidt sølle. Damn. Hvordan har du det, Sarita? Nej, det må du. Ærgerligt, men det går nok. Nu har jeg bare høje forventninger til Robin, at han bare tager det hele. Kæmpe stort tillykke til de 12 YouTubere her, som er kommet et skridt tættere på de 100.000 kroner. Og også tusind tak til jer, der står herovre, for I vil komme den lange vej. Og tusind tak til Kalvehave Labyrinth Park, for at vi måtte være her. Glæd jer til næste afsnit, hvor de 12 YouTubere, der er gået videre, skal dyste om, hvem der kan lave den lækreste kage. Og hvor vi får fint besøg af en, som i hvert fald har styr på, hvordan en god kage skal smage og se ud. Vi ses!